Okay, hej alle sammen. I dag skal vi lave nogle favoritråd, og vi har 10 med os. Du bliver her, jeg skal lige ordne noget. Jeg vil fortælle jer noget, ikke også? Kan I se om bag mig? Har vi en lille bitte smule nytårsgrund. Lad os se. Den første ting er her, som I kan se, så er det nogle Kraken Balls. Det er grønne, og når det er grønne, så betyder det er sikkert, fordi grøn er en dejlig farve. Det man skal gøre med dem, det er, at man skal sådan tage dem i hånden, og så skal du smide dem ud, fordi hvis du har dem i hånden, mens de springer, så gør det ondt på dig. Så har vi sådan en her. Det er en cigar. Der står heksehy, men det er fordi, når man har den, så siger den hej til mig. Har vi sådan en her? Det er et rør. Det er et bomberør. Kan I høre det? Det er, hvis der kommer fjender i mit territorium. Så kan jeg gøre sådan her. Så går de væk. Og så har vi et stjerneskud. Det man kan gøre med sådan nogle her, det er, hvis man ikke kan lide nogle personer, sæt ned i jorden, så bare løb. Så kan du også være med til nytår. Det er sådan en ølkrus. Har vi sådan en her? Har vi en raket, som vi nok godt ved. Så skal man have en raketpind, ellers så kan det være, den gør sådan her. Det er meget vigtigt, at I har noget, den kan være i. En raketholder. Hvis I gør det i en flaske, kan den nok vælte. Så er der jo sådan nogle mennesker som mig, som ikke lige har det højeste budget, ikke også? Hvor økonomien lige kræver lidt mere end andre mennesker. Så må man jo bruge sådan en her. Hvad laver du? Afliv mig. Så henter jeg min pickaxe.